Goddag, jeg er Mester Jakob. Du er godt nok grim! Jeg får et barn! Han er rigtig grim. Gud, var han grim! Hjælp! Hjælp mig, SpongeBob! Han er kommet for Mester Jakob, han vil spise alle mine bøger. Hvad laver du? Jeg brænder mine bøger. Jeg kan ikke læse. Hvorfor? Fordi jeg vil tage dem. Se! Klokken er mange. Hey! Jeg kan forstå, hvad gør det nu? Kan du? Ja. Nej. Du er dum! Slap dig af. Hej. Goddag, jeg er Mester Jakob. Hvem er du? Hvem er du? Hvem er du? Gå derover. Hvad snakker du om? Jeg ved ikke noget. Idiot. Du skal ikke være generet, din lille kineser. Min fætter var også kineser. Han var godt nok dum. Her er en krone. Jeg skal gå. Haps. Haps. Smag lort, jeg vil ikke æde den. Den er rigtig dårlig. Jamen, du skal jo ikke spise den. Tag den på hovedet som et kondom. Se nogle store bukser, jeg har. Jeg har papir i mine bukser. Jeg har tegnet en tegning til dig. Her. Er den ikke flot? Se, det er en snak. Ja, og så har jeg altså også tegnet dig hernede. Det er mig, det der. Ja, jeg har jo en fetish med dig. Jeg elsker at lægge hånden ned til billeder af dig. Ja. Jeg kan godt lide, du har kronen på, men jeg tager min hat af og går ud og onanerer ind. Farvel. Du er godt nok grim. Hey, jeg er ikke grim. Jo, du er rigtig grim. Og det er jeg jo også. Jeg er sulten, svampepik. Lad os gå ud og spise, Jørgen. Ja, lad os. Hvem er det? Gør plads, gør plads. For hvem? For mig? Jeg har en krone på. Hvad fanden er det? Hey, det er jo Patrick. Jeg har en krone på. Og jeg har penge i øjnene. Ja. Hej med jer venner. Hvordan går det? Ja. Væk med dig, du kan. Hej Patrick. Jeg kan holde rytmen, se. 1, 2. Ej, det er jo ikke så godt til. Nå, lille Patrick Jørgensen. Ja, hvad er der? Ja, jeg tænkte på en ting eller to. Jeg var oppe at flyve i en luftballon, og det var så dejligt varmt. Ja, det tror jeg gerne på. Jeg har en burger her i hånden. Det er regning. Ja, det betaler Svampepik. Han har så mange penge. Jeg har ikke nogen nemlig. Jeg er nemlig fattig som en lort. Ikke også? Ja, jo, du er rigtig invalid. Nej, det er han ikke. Han er ikke vel. Vel. Au. Okay, kom ind igen.